Men den anden kan man godt. Alt vandet går igennem, der er et, når det regner, så står der altså alt regn, men for alle marker, alt går igennem. Det er helt vildt. Det er nede i sumpen. Men det er nødvendigt, det er den, du måske er ved at komme af. Men, ja, men det er jo ikke første gang, vi oplever det her. Men du kommer med noget, siger du? Jamen det gjorde vi for mange år siden, fordi der havde de heller ikke nogen grunde. Og kommunen havde gået på ikke tilbyde noget. Og så lavede de jo sådan nogle projekter med det, ikke også, hvor de havde sådan forskellige typer boliger, og ældre boliger, og det var helt vildt. Det var sådan en... Og kommunen godkendte jo alle de der landsbyer, så sagde de, det her projekt, det var så godt, det var så interessant, så det skulle lægges med ind under centerbyen, fordi så kunne man udvide det til mere de der 10 år, 4 år. Jamen det er den der landsbyafgang. Det var helt fint. Og kommunen, dengang de tog 5 selv, kunne vi ærte lave, og det var Hastings Kommune, der gjorde det. Så kom vi jo så ind i det med centerbyen under jer som storkommune, så fik jeg bare brev om slutte på dag. Det var sgu da ikke ske med det der. Og det ville sige, det var underligt. Det var en lille skam, og det var ikke jo... Jeg kunne jo sælge det hele jo. Ja, det var argumenter, de havde der. Ja, det kunne man jo. Og dengang, jeg hænger sig til selv, fordi det var simpelthen, det var sgu folk, der kom og spurgte mig, om jeg ikke kunne tænke mig et stykke. Jeg havde ikke lidt den i tanken. Men og jeg havde faktisk 3 på køb med børn og hele det her, faktisk en børnefamilie, der flyttet fra Aarhus herinde. Men det er bare fordi, altså, det vi så også snakket om i økonomiudvalget, det var, så længe der er grund ved at... Ja. Så netop, fordi Jørgen Møller giver en rigtig god forklaring på, hvordan det er skruet sammen med. Altså, vi må ikke bare gå ud og lave udstykket, sådan det ligger. Altså, vi har også en økonomi, der skal hænge helt sammen. Helt sikkert. Derfor må I jo godt godkende private udstykket. Det må I jo godt. Helt sikkert. Og det er også det, jeg siger. Altså, hvis du kommer og siger, at du vil lave noget... Jeg synes bare, at hvis vi lavede lokalt på det stod, vi kunne blive inddraget, fordi det er landzone. Vi vil gerne have inddraget til at komme til bebyggelse. Men længere det kunne vi få med. Men har du den med nu inden for det, der hedder landsby afgrænsning? Nej. Det tror jeg ikke. Men så skal du... Ja, vi skal gøre en indsigelse. Så skal du i hvert fald gøre det nu her i forbindelse med kommuneplanen. Men det her, så det, vi har snakket om lokalrådet, vi vil jo gerne have... Ja, men vi vil jo gerne have i lokalrådet, i byen jo, lave en samle og så komme med. Jamen, det er bare det. Nu har man jo kørt det projekt med landsbyudviklingsplanen. Der har jo været inde. Ja. Jamen, det tror jeg faktisk, den er... Hvad er jeg med i lokalt, hvis det er den, ligesom? Det har jeg ikke set dem. Nej, men det er fordi, jeg har den liggende heroppe. Du kan prøve at se, hvor det tager. Fordi jeg tog den med, fordi jeg tænkte, det kunne... Der er nogen, der sender med nogen til det. Så vil jeg lige kigge. Den her sidst, jamen, der er den ikke med. Men jeg har ikke set den, de skitser i tegnet. Jeg har selvfølgelig forberedt mig. Det er jo en erhvervsskærm. Ja. Men nu skal du se her. Det her, det var den, man lavede med, som var det arbejdsmøde, man havde forud for landsbyudviklingsplanen. Og jeg starter den med. Den starter så nok med den der. Ja, nu kan se her. Ja, det er altid. Han kan bare stå op til mig, hvis ikke kommer i gang. Jeg røver lige den. Men nu kan se udviklingsplanen. Ja. Stillingen her. Jamen, det er nok den, der kan vi simpelthen. Ja, men der er det er tegnet herom. Der har du nemlig sådan en blå kant rundt om... Det er det, vi skulle lave, når vi er landsbyen. Det er ikke den her. Her. Hvor er det så, du har det henne? Ja, det der, det kan du se, det ligger ikke indenfor. Det er den blå der, der er... Hvis det er den blå der? Nej, det er den der. Du kan se den tyk blå, der er der. Det er det, der er landsbyafgrænsningen. Ja, og det er jo det, vi har søgt om. Ja, okay. Hvis du får at binde det her by, det er jo en lille stor. Ja, det er jeg med på. Og så byen skal binde sammen. Så er det stykke, vi har her jo. Ja. Og det er fordi, de skråner til alle sider. Nå, okay. Ja. Så det er et stykke der. Men jeg må jo gentage. Nu skal lige prøve at huske at tage med tilbage, fordi vi er faktisk det, der er jo sat i gang. jo, men det er så lavet indsigt. Det ene udelukker ikke det andet. Ja, men det er jo et spørgsmål, om det gør, fordi hvis der kommer et privat, så skal vi jo ikke gå ud og ødelægge det. Vi har lavet kommunalt. Så er dine vilkår for at sælge i hvert fald dårligere. Så er tilbuddet jo, der er godt. Jo, det kommer man selvfølgelig. Vi behøver jo ikke udstykke det på et, vi kan jo bare tage det statisk. Vi kan bare lave en grund og stå, og så bare have anden lækker. Men du synes, det er jo dyrt, hvis du skal til. Ja, men det må vi jo tage. Dengang var her, jeg sagde den i en forspørgsel, der er jo ikke... Der er jo stor interesse. Ja, du er jo med, for du har jo stykke. Ja, det er mit stykke, det er derinde. Okay. Det stykke der. Og det er jo fordi, vi havde jo med stier, og vi skulle fremlægge grøfter og søer, og jeg har jo sgu alt. Men, herfra, der kan du, altså, grundlæggende kan du lave en... Men det er det her, ikke også? Altså, og det der. Og det der også? Ja.
det ligger op til de andre huse. Okay. Og så her, det du lige skal vide, at der skal være en på bilen en udkørsel til Bramstrupvej, ja. Og så skal der være en sti ud til cykelstien ned langt ned til skolen.